William Klemm, kan man sige, at det her det er en form for kvalifikation til det, I allerhelst vil, nemlig et gruppespil? Ja, det kan du godt lidt. Det er vel den første. Det synes jeg godt, man kan sige. Når jeg sidder og ser finale i går, det ved jeg ikke, om du har gjort, med Fiorentina og Olympiakos, så tænker jeg, at det er ikke så langt fra det niveau, I har. Kan man måske begynde at tænke på, at også når man skal ind i morgen, at det kunne være en sjov anden målsætning for en gang skyld at prøve at have at komme langt i en turnering? Ja, nu så jeg ikke hele kampen, men jeg kunne da se, hvad for nogle hold det var. Og ja, som du selv siger, så synes jeg ikke, at det er det hold, der på en væsentlig anden hylde end FC København. Så ja, jeg synes da klart, at vi skal gå efter at komme langt i den turnering. Det synes jeg da, vi skal. Du har selv fået rigtig meget spilletid her i mesterskabsspillet. Hvordan synes du, at din egen formkurve, nu var du ude med en lang skade og havde svært ved at komme ind, hvordan er din egen formkurve her? Jo, men den synes jeg er fin. Jeg synes, det har været nogle gode kampe og fået bidraget til holdet med det, jeg kan. Så jeg synes egentlig, den har været udmærket. Men det er klart, at det bliver da også bedre og bedre, jo mere man spiller. Sådan er det. Men jeg synes, det har været udmærket, og så er det bare dejligt at spille. Så det bliver formentlig bedre. Man taler altid om pres, når man spiller i FC København, og jer, der har været ungdomsspillere, I har jo efterhånden bare været vant til det osv. Hvilken type pres er det i morgen, hvor det er en lidt anderledes kamp, end dem, vi normalt er en del af? Jo, men det er det jo i forhold til, som du selv siger, så kan man jo kalde det en kvalifikationskamp. Det er jo en playoff-kamp, som vi skal vinde, hvis vi vil i Europa, og det vil vi meget gerne. Så det er en kamp, vi skal ud og vinde, og så skylder vi også fansene at give dem endnu en Europa-tur. Ja, fordi jeg tænker, sidst at I spillede herinde mod Nordsjælland, der var vi jo, inklusive jeg selv, rigtig skuffet over, hvordan vi havde mistet guldet osv. Den opbakning, I fik herinde, var ret unik. Hvordan ser du, at vi kan finde den her finale gejst frem i morgen også? Og hvor meget betyder det for jer, at der kommer mange herind? Jo, men det betyder sindssygt meget. Vi det er vi meget taknemmelige for. Vi ved også, at vi måske har fået mere, end vi har fortjent til tider, i forhold til at det har fandme været noget lort en gang imellem, og de har stået der uanset hvad der er sket. De har været med i Herning, og vi har tabt, og de har været med overalt. Så det har været fantastisk, og det er klart, det bidrager det også. Men jeg er egentlig ikke i tvivl om, at vi nok skal være der i morgen, og jeg tror også, der kommer en del på stadion. Så kom det frem i går, at jeres sportsdirektør, Peter Christiansen, på en eller anden måde er i spil i Wolfsburg. Jeg er godt klar, at det har du sikkert ikke så mange kommentarer til, men jeg vil hellere spørge på en anden måde. Påvirker det jeres spillere, at der foregår nogle ting rundt om jer? Nej, i forhold til de ting, der foregår, så må det ikke påvirke os, fordi der er rygter hele tiden. Og I ved lige så meget som os i forhold til den case, så det må ikke påvirkes på nogen måde. Bliver du selv en del af rygtemøllen den her sommer, eller skal vi bare glæde os over, at du holder lidt ferie og så er tilbage i København? Hvis jeg selv kan vælge, så håber jeg det da ikke, fordi så skal man da stå og svare på mega mange spørgsmål, men man ved jo aldrig, hvad der kan opstå af mærkelige ting. Men som udgangspunkt er du også FC København-spiller i næste sæson, og det er det, du har lyst til at slå helt igennem herinde? Ja, det er helt klart min plan. William, i morgen, når vi tog ved mødes ned i Mixzone, er vi så et europæisk hold stadigvæk? Det satser jeg stærkt på. Rigtig god kamp. Tak for det. Tak.